Hej alle sammen og velkommen til den her video. Som I kan se, så har jeg Marie med i dag. Hallo. Og som I kan se, så er vi et meget sådan spændende sted. Vi er nemlig på Jørgenstanden, fordi at vi skal til stævne. Og jeg har simpelthen taget Spotty med, og Marie, vil du lige fortælle, hvem du har taget med i dag? Ja, jeg har taget Falcon med, og I har ikke set ham før, men det er også fordi, han er min helt nye hest. Helt ny. Jeg har haft ham i en måned cirka nu, men vi tænkte, at vi bare kunne prøve at vende til og se, hvordan det gik. Og jeg er også helt med på, hvis han ikke kan klare det. Men han har været reddet til store stævner det andet sted, hvor jeg fik ham. Så jeg regner nok også godt med, at han kan med mig. Så det bliver spændende. Ja, og det er simpelthen et 3-dages stævne. Ja, Cross Crunchy. Nej, det var ikke Cross Crunchy. Det var spring, og det var dressur. Ja. Og længere til det er sådan 3-dages stævne, det er fordi, der er 2 gange spring, mener jeg. Ja, og 1 dags dressur, men ja, der rider ret mange personer forbi, fordi de lige skal tage en testtur, inden sådan, det bliver dem. Og ja, og I kan godt se, det er helt mørkt. Så sådan, det er fordi, det er sent om aftenen. Ja, og jeg vil lige forklare, hvorfor det er, jeg har taget Spotty med. Men den grund til, at jeg har taget Spotty med, det er fordi, at jeg har ikke været sådan nogle stævner med Spotty. Det har jeg så med nogle af de andre, ikke stævner, jeg har filmet, men bare sådan stævner. Men så tænker jeg, nu kan jeg tage Spotty med, fordi han er god springer, og han er god til dressur. Ja, og ham her Falcon, han er altså ikke sådan, han er god til spring, men det er ikke fordi, han har været så meget til dressur. Og hvis jeg kommer til at bruge meget med løse tøjler, så er det altså også fordi, at han har haft en skade i sin mund, så man må ikke krives for meget i tøjlerne. Så har vi også skrevet til dommerne, inden vi sådan, det siger vi også lige til dommerne, inden vi går i gang, så de ved det. Ja, men vi vil egentlig bare lige, vi vil egentlig til at sådan ride en lille tur for hesten, bare lige kan sådan få det sådan at kende stedet. Men vi kommer ikke lige til at filme det, fordi det er sent, og det bare lige bliver en meget hurtig tur. Og så skal vi bare lige afbryder, men hvis jeg kommer til at snakke meget her, så er det fordi, at jeg er blevet forkølet, så det må I meget undskylde. Men ja. Det kan jeg... Og vi skal også bare lige op i stallen, men vi filmer heller ikke lige sådan stallen, hvor der de skal stå, fordi at det er sådan, det behøver vi ikke rigtigt. Nej, det er ikke privat, men det er sådan, det er ikke noget, vi behøver at filme, det er også lidt kedeligt. Men vi vil i hvert fald have en tur nu, og så tror jeg, vi vil vende tilbage i morgen. Ja, så vi ses i morgen. Hej alle sammen, det er den næste morgen. Marie, hun er her ikke lige nu, fordi hun er lige hjemme ved hendes mor. Og hende hendes stævnejagt, fordi hendes mor og hende, de rører rigtig tæt sådan her på, hvor der er stævne. Og Marie, hun er også rigtig nervøs, fordi sådan, det er hendes første stævne med sådan, hendes nye hest. Men jeg har lige fået sadlet, det ikke Snowy. Jeg har lige fået sadlet Spotty op. Bortset fra, at jeg lige hurtigt skal have hans sådan gemesher af. Men vi ses egentlig ude på opvarmningsbanen. Godt, så er vi lige i gang med at opvarme lige nu. Marie, hun er i gang med at trave lige nu. Og jeg skridter bare. Jeg skal på lige efter Marie. Og vi skal ride en LC. Eller jeg skal ride en LC1. Og Marie, hvad var det nu, du skulle ride? Jeg skal ride en LD1. Okay, hvis I ikke lige kunne høre hende, så skulle hun ride en LD1, og jeg skal ride en LC1. Men det er også fordi, det er hans første. Ja, og det er også bare helt fint. Altså det her, det er også Spotty's sådan første stævne, men jeg har haft ham i lang tid, så jeg sådan ved, hvordan han er. Altså jeg ved ikke, hvordan han er til stævner. Eller sådan, jeg har sådan været med til sådan små stævner med ham, sådan bare rideskolestævner. Og hold da op. Kom. Så sådan, ja, det ser virkelig godt ud, det der, Marie. Hvis du kan få lidt mere fart i ham, så vil det være helt perfekt. Jeg begynder at galoppere. Ja, jeg tænker bare lige, at jeg begynder at trave nu.
Godt. Marie, hun er lige nede på banen, og jeg skal egentlig ned til hende nu. Kan også bare, vi kan lidt trav. Jeg har virkelig øvet mig på hans sådan nedslidning på ham i noget tid, fordi hvis jeg skulle til at stævne, det er egentlig fint nok på ham. Den er sådan lidt bouncy, men sådan, okay, spot i. Men sådan, den er ret langsom, hans trav, så det er fint, så den er sådan ret nem at følge med, når man har øvet sig i noget tid. Og Marie, det var sådan Marie, det er Maries tur. Det er Maries tur til at komme ind på banen om sådan 3 ture. Så jeg får lige hurtigt min mor til at holde spotty, fordi at så kan jeg sådan se hende inde på banen. Så vi ses lige når det er Maries tur. Og det har han sådan først gjort, så han er jo desværre. Kom så, Marie! Okay, den er, jeg tænker lige, vi ses, når det er sådan, at jeg skal tage ind på banen. Vi kan godt spille. Jeg skal lige rette lidt op. Du skal virkelig tro på dig selv, okay? Han kan mærke, når du bliver nervøs. Spotty. Spotty. Vi mangler bare lige det sidste af programmet. Spotty, det er okay. Vi har fået lidt for tidligt. Det er fint. Vi kommer heller ikke helt lige på her. Det er fint, Spotty. Dygtig ven. Du var så god. Hej alle sammen. Som I kan se, der er det meget sådan senere, det er blevet meget mørkt. Og vi står i vores nattøj, eller det kan... Det, Ja, og lige undskyld, vi er lige om totalt grinstift. Ja, eller det her det er ikke vores nattøj, jeg ved ikke helt sådan... Det er bare lige det tøj, vi tog på, efter vi havde været ude at ride. Men så har vi ikke filmet, efter vi var ude at ride. Det var bare lige lidt stressende. Ja, men vi tænker også lige, at vi skal sige, hvordan det gik. Det gik faktisk virkelig godt. Ja, jeg vil lige fortælle pladserne. Kan du fortælle, hvad for en plads du fik? Ej, vil du ikke bare sige det? Jo, jeg fik en 4. plads, og hun fik en 2. plads. Og vi er sygt glade. Men vi havde heller ikke regnet med, at
Falcon, han kunne komme særligt langt, fordi han er jo ikke sådan, altså ikke særlig langt, men altså sådan, jeg mener, han kan ikke komme på så høje pladser, havde vi heller ikke regnet med, fordi at jeg har fået ham for en måned siden, okay? Så ja, men vi gik faktisk langt over alle forventninger, og vi havde slet ikke regnet med, at vi fik en fjerde. Men vi var mega glade. Men ja, jeg tror, vi vil til at gå i seng nu, og så vil vi opdatere i morgen. Ja, så vi filmer igen i morgen. Så... Og der er der spring på programmet. Ja, der skal vi springe, og vi skal begge to springe 2 klasser. Og jeg tror også, vi filmer, når vi går bane. Ja, så vi ses i morgen. Hej hej. Hej alle sammen, og godmorgen. Okay, jeg vender lige kameraet om, så I ikke behøver at se vores ryg. Vi skal til at ned og gå bane, fordi at Marie, hun er jo... Eller, det har vi ikke sagt. Men hun... Hold da op. Men hun er nummer 3, så hun skal snart på... Det er der, man har stævnetøj på. Man plejer altså ikke at have stævnetøj på, når man går bane. Eller det gør nogen måske. Men det er fordi, jeg er en af de første, så ja. Ja, men det er også sådan... Og jeg skal ride sådan næsten lige efter hinanden. Der er 2 imellem, så vi kan godt lige nå. Og sådan, ja, men hvad hedder det? Ja, så ja. Okay, men vi skal til ned og gå... Det har jeg sagt. Jeg har sagt, at vi skal til ned og gå bane. Oh my god. No. Men det skal vi, og så skal vi også... Marie, ja, du kan bare lige gå ned. Og så skal vi også... Nej, ved hvad? Okay, jeg kan seriøst ikke lige snakke lige nu. Men Marie, hun er nummer 3 til at starte med. Hun er nummer 3 og nummer 5. Så de skal gå lige efter hinanden. Og jeg er nummer... Var det 26 eller 20? 20 og 26. Ja, jeg var 26 og 20. Det vil at først så var jeg faktisk nummer 20 og 30, men så lige pludselig der... Der er lige nogen, der har sagt, hallo, vi skal lige prøve lige at stoppe videoen, vi skal hjælpe med at bygge banen. Okay. Vi ses lige, når vi er færdige med det her. Ja, Marie, skal bare lige ind og gå bane, eller hun er i gang med at gå bane. Men jeg vil bare lige forklare, mig og Marie skal ikke ride den samme bane. Vi skal ride samme højde. Vi skal springe samme højde, men vi skal ikke ride samme bane. Det er sådan noget med, de har lavet, at nogle af de første, de første 10, de springer den samme sådan, højde. Det ser meget højt ud på afstand. Og det er det også. Men I skal ikke blive sådan bange, fordi Falcon, der fik ham. Der var han altså springhest, og han er Vi opdagede, at den var gået i gang. Nå, men Marie, hun er gået op for opvarm. Hun er blevet så nervøs, og hun fik sådan en tår på kinden, så det var ikke så godt. Altså sådan en tår på kinden. Ja, okay. Jeg behøver ikke forklare det hele. Men nu går jeg egentlig bare lige op til hende. Men der er lige sket noget hektisk. Sådan... Og hektisk, der mener jeg sådan kameraet. Altså, der var lige sket noget. Da det var, at vi skulle til at gå bane. Der var nogen, der kom med på videoen, og der blev det lidt mærkeligt klip. Men det må jeg virkelig undskylde, men jeg går lige op til Marie nu. Okay, jeg ved ikke lige, hvad der skete. Se, der er igen kameraet, det ægter op. Jeg går hen til Marie nu, eller jeg går ikke, jeg løber. Og det kan godt være, at hun ikke snakker så meget, fordi det gør hun ikke, når hun er nervøs. Og sorry for sådan baggrundlydende, det er sådan, altså vi er oppe i en stald, så det kan vi ikke rigtig gøre noget ved. Hej Marie. Hej. Er du klar? Ja, lidt nervøs. I skal nok klare det. Falcon, han er jo så god til at springe, og du er også vildt god til at springe. Ja. Bare husk, hvordan det er, du har trænet. Bare tænk det sådan. Det er en helt normal rideteam. Ja. Men I skal nok kunne klare det. Må jeg se lige op herinde? Ja. Okay, det her det er sådan overhovedet ikke en del af videoen. Ja. Okay, en del af videoen, what? Det er sådan, det her det hører ikke med i videoen. Men, nej, ved du hvad, måske skulle jeg ikke sige det endnu. Nej, ved du hvad, det lader jeg faktisk være med. Bare glem, hvad jeg skulle til at sige. Okay, men jeg tænker lige, vi ses, når hun er i gang med at opvarme. Marie, hun er lige hjemme på banen, fordi hun er lige blevet kaldt ind.
Og bare lige sagt, hun må tænke galopvold, inden de starter, og de sådan kigger sådan, startsignal. Det er ikke den samme bane, hun skal ride. Det er det samme med mig. Jeg skal heller ikke ride de samme baner. Men jeg venter egentlig bare lige på, at de giver startsignal. Ding! Okay, der kom startsignalet op. Oh my god, jeg er så nervøs for hende. Ikke fordi hun ikke skal sådan gå det godt, det er slet ikke derfor, men sådan... Altså, det gik jo ikke så godt sidste gang. Jeg ved ikke lige, hvad der skete for ham. Men jeg håber, han er okay. Men altså, før det skete, der var det bare virkelig godt. Det var da han stoppede. Eller ikke der, men sådan, det var det der spring. Det er ikke den samme bane. Jeg ved ikke lige, hvad jeg tænkte, så bare lige lade være med at tage af mig. De gør det så godt. Falcon og Marie. Det strugglede jeg med at sige, men Falcon og Marie. Det er bare sådan et godt par. Kom så, Marie og Falcon! Oh my god. Godt, så det er bare lige de sidste par spring til Marie, inden det er sådan, at hun skal ud. Jeg må ikke gå ind på banen. Okay, hun galopperer bare rundt, så jeg står herude. Maria Falcon! Woo! Okay, hold da op. Det kom sgu lige ned fra maven af, det der. Woo! Ja, Marie, du må godt komme ud fra banen nu. Okay, bare ignorer mig. Det er også bare helt fint. Ved I hvad, vi ses lige nu, da vi... Nej, jeg er her alligevel nu. Du var så god! Oh my god. Der skete et eller andet for kameraet der. Okay, ved I hvad, venner? Vi ses lige. Så jeg lige kom op på Spotty, og jeg har simpelthen... Vi tænkte faktisk lige på noget, som var faktisk ret sjovt. Ja. Vi lige kunne sige. Okay, jeg kan lige holde en pause, fordi han går lidt hurtigt. Så. Altså, vil du sige det? Du kan sige det. Skal jeg sige? Nej, du skal sige det. Okay, det er fordi, at Spotty har faktisk engang været min. Så når hun skal til træning, så er det faktisk mig, der underviser hende, fordi jeg kender ham ret godt. Og jeg har faktisk haft ham næsten lige siden, at min konfirmation, og det er snart 4 år siden, jeg ved ikke. 4 år siden, så ja. Det var bare lidt sjovt at sige. Ja, og jeg skulle også lige sige, at det gik rigtig godt for mig, i hvert fald. Det kunne I godt se på klippene. Og bare lige sådan, jeg har opvarmet. Det filmede vi bare lige ikke. Vi gik ind i stallen, fordi jeg glemmer, at han skimasher. Ikke med, Ja, men det er også, fordi I kender det godt, hvis I har været til springcenter, så er der altid mega presset på opvarmning. Der er sindssygt mange, og man kan ikke filme, fordi vi kan ikke komme udenom nogen, der ikke vil. Ja, og jeg skal ikke ind og ride endnu. Der er stadig nogle par tilbage, og vi vil bare lige sådan komme ned, bare lige også for at lige kunne sådan stå her og sådan. Og se, hvordan de andre er, og lægge nogle taktikker. Ja, og også fordi jeg er faktisk ikke... Ja, vi filmede ikke lige, da vi var inde og gå banen, fordi det var simpelthen lige for meget ansvar. Men ja, Spotty har simpelthen været Maries. Og den grund til, at jeg fik ham, eller ikke fik ham, den grund til, at vi købte ham, det er fordi, at da jeg var sammen med Marie, der red jeg altid på Spotty, og jeg var bare sådan, han er bare så fantastisk, og han er bare så dejlig. Og mere fordi... Ja, fordi hun havde nemlig ikke nogen andre heste. Jo, jeg havde. Jeg havde Monty. Jeg havde ikke nogen dressurheste, jeg tror, det var det, du mente. Ja. Fordi, altså ham her, han kan både springe og dressur, men han er mest blevet trænet til dressur. Men det er også bare godt for ham at få lidt spring. Og nu når vi lige snakker om spring, så kan vi lige sådan få mit... Okay. Så kan vi lige hurtigt få sådan mit outfit, men Spottys outfit sådan
snakker om, fordi han har simpelthen fået det her nye hovedtøj. Det er det samme, som jeg rider med i dressur, bortset fra, at den har sådan 2 remme rundt om. Altså, jeg ved ikke, om I sådan kan se, men den har sådan endnu en til sådan rundt om mulen. Okay, hold da op, Marie. Så har jeg simpelthen de her gemasher, som er dem, jeg altid bruger, når jeg springer simpelthen. Så har jeg det her underlag. Det er bare fantastisk, det er bare så flot. Jeg bruger det faktisk mest på Monty, men jeg tænkte, jeg ville have det med i dag. Hvorfor Maria af? Hun er væk. Okay. Og så har jeg bare sådan, den her sadel, den er sygt dejlig, bare sådan en springsadel. Den er bred, men heller ikke for bred. Den er sådan stort op, men ikke for stor op. Eller stor op, høj op. Ja, jeg ved ikke, hvordan man skal forklare det. Hans man, det ved jeg ikke lige, hvordan den ser ud, men altså, ja, jeg kan lige hurtigt stige ned, fordi... Men altså, Spotty, han ligner virkelig en sådan stor hest. Sådan virkelig en stor hest. Både fordi han har mange muskler, men også mere fordi han er sådan høj og sådan muskuløs. Ej, det er dig. Hallo Mille, det er dig, der skal ind på banen nu. Skal jeg ind på banen? Shit. Guys, jeg vil lige nødt til at bruge Marie, jeg skal bruge din hjælp til at komme op på Spotty. Prøv lige vand. Okay, vi ses lige, når jeg kommer ind på banen. Godt, Spotty. Dygtig. Åh Gud. Fortæl ham. Dygtig. Giv ham mere tøj. Dygtig. Så god, Spotty. Super. Kom så. Det er godt. Oh my god, jeg skal lige passe lige lidt på dig. Det ved jeg sgu ikke lige, om jeg kan. Dygtig, du er så god. Gud, den kommer jeg ikke på godt. Okay. Wow, dygtig, du er så god. Du er så god, ven. Du er så god. Wow. Au. Pis. Det er fint, Spotty. Det er fint, ven. Det er fint. Dygtig. Sidste spring. Okay, det bliver meget svært at komme på det der. Dygtig, Spotty. Dygtig. Hvor var du god. De 4 fejl, de var mega lige meget. Du klarede det så godt. Ej, okay, det var fint. Ej, du var så træls med de der fejl. Ja, men det skal du ikke tænke på, fordi han gjorde det så godt. Ros ham alligevel, okay? Du er så dygtig. Det er lige meget med de 4 fejl, fordi han gjorde det. Ja, det var også mit første springstævne på ham. Ja. Men skal vi ikke bare vende tilbage, når det er din tur igen, fordi det er nok lidt kedeligt med hide and seas. Jo, og... Jeg kan faktisk ikke huske, hvad vi ses. Så sådan, vi ses lige, når det er min tur igen. Spotty. Okay. Oh my god. Rolig, Spotty. Okay, lyden virker lyden. Okay, lyden virker nu. Du skal drive lidt mere til ham. Okay, så ja, jeg... Hej venner, det er mig, der snakker lige nu, men det er fordi, at hun er sådan lidt i øret, så hun kan høre, hvad jeg siger bare lige. Du skal drive til ham. Okay, jeg skifter. Og du skal huske, på nogle af springen, der skal du klemme til med benene og bruge skænklerne rigtig meget, så han lytter. Ja. Især på det sidste spring. Det har jeg haft lidt problemer med. Yes. Ding! Okay. Driv til ham. Giv ham tøj. Okay, kom så. Super. Ros ham. Dygtig. Du er så god. Lyt til ham. Og 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Du er så god.
Godt. Spotty, du er så god. Min lille englebarn. Der ikke er et barn, men altså. Dygtig. Gud. 3, 2, 1. Nu. 3, 2, 1. Spring. Spring. Dygtig. Dygtig. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, nu. Dygtig, det er en virkelig svær kombination, det der. Kom så. Driv til. Klem med indvendig sengen. Indvendig. Sidste spring, Spotty. Sidste. Wow. Oh, shit. Det var så fint. Har du slået dig nogle steder? Nej, det var bare så træls, det der. Jeg ved det godt, men du skal virkelig prøve at tage det gode til dig. Ikke tage det dårlige til dig, men det gode. Fordi alt gjorde han nu mega godt. Du har glemt bare lige til at drive lidt til, og så bliver han usikker, fordi du bliver nervøs. Jeg ved det godt, men jeg mistede bare fuldstændig kontrollen. Og fordi jeg kom ikke på et godt nok sving han til springet. Og så kom han dårligt på, og så faldt jeg af, fordi jeg kom til at trække i tøjlen, og så stopper han. Ej, og det gik bare så godt, og jeg manglede kun ét spring. Ved du hvad? Jeg tænker lige, vi ses, når jeg kommer tilbage. Og jeg har også GoPro på, bare lige, det var derfor, vi sådan kunne filme. Ja, det var derfor, I kunne se banen. Men ja, vi ses lige senere. Hey guys, så det er meget senere på dagen, hvor vi skal springe. Vi skal hjem i morgen. Videoen den sluttede ikke helt af, og Marie, hun er gået sådan indenfor i seng. Eller i seng, hun ligger bare sådan inde. Men jeg var lige hen og give hesten aftenfoder. Og jeg vil egentlig bare sige, at det gik egentlig fint. Andet end jeg jo faldt af. Men jeg har det godt igen. Marie, hun endte simpelthen med hendes anden runde. Der endte hun med at få en 3. plads. Fordi at hun var god, men sådan, jeg ved ikke lige. Jeg kan ikke huske, hvad der sådan kritikken var. Men så kom der en, og hun gjorde det på sådan kortere tid, Marie. Og hun fik så 2. pladsen, og så kom der en, der var... Eller hun sprang var virkelig godt. Men hun var så meget ældre og havde en meget kvalificeret hest. Men ja, og jeg endte simpelthen med at blive diskvalificeret, fordi jeg jo faldt af, så jeg endte ikke med at få en plads der. Og så derfor jeg fik jo 4 fejl. Så der fik jeg heller ikke nogen plads, men det var egentlig virkelig sjovt. Det var også mit første stævne med Spotty, første springstævne med Spotty, og det var hendes første stævne med Falcon. Jeg skulle lige til at kalde ham Falcon. Nå, men nu vil vi egentlig til at hoppe i seng også. Så vi ses på et andet tidspunkt på en anden video. Så hej.